er på vej hjem fra arbejde. Ikke fordi jeg skal hjem og slappe af, men jeg har travlt. Jeg skal på stand-up skole. Fordi at det er sådan, at jeg kom til at ansøge om at blive en del af Torben Sangel og Anders Fjeldsteds stand-up skole, som kører her i foråret nede på Comedy Zoo. Og Karsten har betalt. Yay! Det er min julegave. Og de har så skrevet, at jeg kom ind. Så det skal vi starte på i dag. Og det glæder mig rigtig meget til. Men jeg har også rigtig travlt på det der arbejde, eller de der arbejder. Så det er også lidt pres at blokere 10 mandag det næste stykke tid. Eller ikke hele mandag, men mandag eftermiddags aften. Men sådan er det. Det skal ikke alle sammen handle om arbejde, det skal også handle om sjov ballade en gang imellem. Og efter stand-up skolen, det er sådan en 4-7 ting i aften, så har jeg sgu fået et spot på Revens, som jeg aldrig har været på før. Så det bliver spændende. Muy interessante. Ja, det var mærkeligt. Jeg ville også have lavet andre ting. Jeg havde lavet en lang optagelse, som skulle have været ude for 2 uger siden, tror jeg. Men ja, livet skete. Fordi jeg er mega travlt. Og jeg har også været i Esbjerg med min ankel, som jeg jo bøvler lidt med. Og de behandlingsformer, vi prøver lige nu, er rigtig irriterende. Jeg er fuldstændig udkørt som en af bivirkningerne af det her medicin, jeg er begyndt at tage. Og jeg har flere smerter, fordi den her TENS-maskine, de forsøgte at lade mig køre med, har gjort smerterne værre. Så det er spændende. Jeg skal heldigvis ikke bruge den her maskine mere, men jeg brugte den trods alt i en uge, og det kan rigtig godt mærkes. Så når man både som bivirkning på medicin har mindre energi, og så samtidig kæmper med stærkere smerter, end man er vant til, så er man virkelig udkørt. Så det, selvom jeg sover 8 timer, 9 timer om natten, så vågner jeg om morgenen og føler, at jeg lige er gået i seng. Så det er skønt. Men hvad der er sket siden sidst? Der er sket ret meget. Jeg kan nærmest ikke huske det hele, tror jeg, men det må vi så tage. Jeg har været på 3 open mics, i hvert fald. Jeg havde lige en uge, hvor det gik pænt stærkt. Jeg havde en mandag på Enghaveplads. Så havde jeg onsdag på Gorms. Det var nok den performance, jeg synes mindst om selv, fordi jeg var så træt efter at have været i Esbjerg. Jeg kørte til Esbjerg for at snakke med læger, og så direkte ind, smed kæresten af det hjemme, og så direkte ind på Gorms for at lave stand-up, og jeg var træt, og det kunne man godt mærke. Jeg havde slet ikke overskud til at lege med det, som jeg synes, jeg prøver på ellers normalt. Det gik okay, men det var ikke det fedeste, jeg har lavet. Torsdag var jeg så på Play, og det gik rigtig godt. Det var fedt. Der var god stemning, og folk var med, og jeg kunne lege med det, og jeg kunne komme med ekstra sidekommentarer, og jeg synes, det føles mere som en samtale. Jeg tror aldrig, jeg kommer til at opretholde 100% den her illusion om, at det er noget, man finder på scenen, som nogen synes, man skal. Fordi det er der jo ikke nogen, der gør, men det må godt virke mere flydende. Og jeg synes, jeg gjorde det godt i torsdags. Det var top fedt. Og det var min 10. gang. 10. gang på open mic, yeah! Det var fedt. Og så skal jeg stadig igen i aften, som så sjovt nok bliver min 11. gang. Og fuck. Jeg afbryder lige min fine videoklip her med en ren lydfil. Og det skulle have været en fil, der kom ud af en optagelse, som jeg lavede på vej hjem fra open mic på Revens, men kvaliteten var simpelthen for dårlig, så jeg sidder hjemme og optager den her
Jeg optager den faktisk tirsdag, og det er simpelthen fordi, jeg havde ikke tid. Jeg var træt, da jeg kom hjem også. Men jeg synes, de tanker, jeg gjorde mig, og de følelser, jeg havde, da jeg gik fra den her open mic på Revens, er noget, jeg gerne vil dele. Fordi det kan godt lyde som om, at det bare går pissegodt med alt det her comedy og alt, der bare honky funky dory. Og det går jo også godt, og jeg er mega heldig, og jeg er vildt glad for det. Men på min open mic, min 11. open mic, som jeg var så glad for, at jeg skulle ud til, går ikke særlig godt. Og det er ikke et totalt flop, men det er første gang, jeg går i stå på scenen, og min hjerne går ikke bare i stå, jeg blanker fuldstændig. Jeg kan slet ikke huske noget som helst. Og det kan jeg mærke stresser mig lidt, fordi det også skræmmer mig en lille smule, at min hjerne reagerer sådan. Og jeg ved, at det har noget at gøre med bivirkninger på den medicin, jeg lige nu tester på min ankel, og at jeg er ekstraordinært træt for tiden på grund af ekstra smerter og bivirkninger og alt muligt. Men det er meget sjældent, jeg oplever, at min hjerne går så meget i stå. Altså, der skete vitterligt intet. Publikum er mega søde. De klapper mig i gang, og altså, jeg anerkender helt åbent, at jeg er gået i stå for første gang nogensinde. Og de er meget søde og giver mig et klap, og jeg kommer sådan lidt tilbage, men jeg kan mærke, at der er et eller andet, der ikke fungerer. Og jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvorfor det ikke fungerer. Indtil at jeg i andet sæt, jeg var på i første sæt, men i andet sæt opdager jeg, hvad det er, der er gået galt, og det er, at jeg har glemt at sige noget. Jeg har faktisk glemt at sige noget af det, jeg plejer at få størst respons på. Så det er jo noget, som... nu blev jeg lige distraheret, fordi jeg fik en besked, sorry. Men jeg plejer, det er jo så meget at sige, når man kun har været på 10 gange, men jeg har jo allerede nu fået en eller anden form for erfaring i at sige præcis mine 5 minutter. Og der er et stykke, som plejer at få virkelig god respons, og jeg fik startet på det, men jeg fik ikke gjort det færdigt, før jeg gik videre til det, der ender med at være slutningen. Og det betød bare, at jeg manglede en hel masse. Altså det var ikke fordi, det var meget, det var 30 sekunder eller sådan noget, men jeg manglede det, og jeg manglede den der opbygning. Så det føltes virkelig fladt på en eller anden måde slut, som jeg gjorde, og jeg havde bare ingen gode følelser, og altså Sofie Skriver, som var vært, sagde godt arbejde bagefter, og de andre var også rigtig søde, men jeg følte virkelig, jeg fejlede. Og fordi jeg også er ekstra træt, så var det bare sindssygt svært at være i. Jeg er vildt glad for, at jeg først oplever det her på min 11. gang, og at jeg har haft 10 gange før, hvor det er gået virkelig godt. Men det var også skræmmende at opleve, hvordan min hjerne bare døde, for det er faktisk lige præcis det, der har holdt mig tilbage tidligere omkring at stille mig op på en scene og lave stand-up. Det er frygten for at gå i stå og glemme, hvad det er, jeg vil sige. Jeg er jo enormt stor pleaser, så jeg føler, at jeg fejler alle og skuffer alle og alt sådan noget. Og jeg ved jo godt, det er en open mic, det er ikke et betalt job, det er her, man øver sig, det er her, man skal gå i stå. Altså, og alle går i stå mange gange, og det skal prøves og alt det her, men jeg synes, det var svært. Jeg synes virkelig, det var svært at tage hjem. Jeg følte slet ikke, jeg var mig selv, og ja, jeg kan mærke nu, hvor jeg taler om det, så rammer det faktisk stadigvæk lidt, selvom jeg egentlig havde lagt det på hylden, da jeg vågnede i morges. For det synes jeg, at man skal arbejde hen imod. Jeg må gerne være ked af, at det går galt, men når jeg vågner næste morgen, så er det en ny dag, og så skal det ikke hænge over mig, for hvis jeg bliver ved med at bære det med mig ind i det næste, jeg laver, så er det jo nærmest garanteret, at det fejler. Ligesom hvis det går rigtig godt, så skal jeg også fejre det, men jeg skal lægge det på hylden, når jeg vågner næste morgen, fordi så er det ligesom en ny dag, og der skal stadigvæk arbejdes. Men jeg synes bare, jeg ville dele mine tanker, fordi jeg kan godt mærke, at jeg får det til at lyde, som om alting virkelig spiller for mig.
og det er vigtigt for mig også at fortælle, når det ikke går særlig godt, og det er jo en læring at floppe på scenen, og noget, der skal komme, og jeg kommer helt sikkert til at værdsætte oplevelsen. Jeg værdsætter den allerede nu, men kommer til at værdsætte den endnu mere senere hen. Men jeg synes, det var hårdt i går. Også fordi det er lidt skræmmende for mig, hvordan alt det her mediciner og smerter, det faktisk påvirker mig som helhed. Og det er min største frygt, at smadre min hjernekapacitet og mine mentale egenskaber. En ting er, at jeg har fucking ondt hele tiden. Noget andet er, hvis jeg mistede evnen til at passe mit arbejde, eller lave sådan noget som det her stand-up, eller noget som helst andet. Altså det er min hjerne, jeg lever af. Jeg vil være... Ja, det kan jeg slet ikke. Den vej skal vi ikke ned af. Men ja, lige lidt tanker omkring det, og have en dårlig open mic, eller ikke en dårlig open mic, fordi man lærer jo også noget af de her situationer, men at man flopper på en open mic, og en anden oplevelse, end jeg har været vant til. Så tilbage til min videooptagelse. Jeg synes, det er fedt, at jeg er så heldig, som jeg er med at få spots. Og jeg håber ikke, jeg jinx så noget som helst ved at sige alt det her. Fordi jeg værdsætter det så meget. Selvom det er hårdt ved siden af crazy jobs og alt muligt andet, så synes jeg virkelig, det er fedt. Jeg stresser en lille smule, fordi kan jeg ikke komme på motorvej her? Nå, det er spændende. Spændende. Det kan jeg så ikke gøre, hvordan fanden man så kommer hjem. Når man kører ind over her, det ved jeg ikke, man må. Det må man nok godt. Det gør vi nu. Det er altså sådan lidt spændende, når man føler, at det man gør er ulovligt. Men bilen foran gjorde det. Der er succes. Succes. Motorvej. Yay. Vi kører. Nå, hvor kom jeg fra? Jeg er lidt presset, fordi om 14 dage, den 4. marts, der bliver det crazy igen. Jeg skal om morgenen holde det her oplæg. Jeg tror, jeg har talt om før. For ATV hedder det. Det har jeg nemlig ikke kunne huske før. Men det er akademikernes tekniske something, tror jeg nok. Som har inviteret til at komme og holde oplæg. Og det skal jeg gøre. Det har 20 minutter til at tale om, hvordan det er at være neurodivergent på arbejdsplads og studie. Og jeg har åbenlyst tænkt mig at prøve at gøre det sjovt. Det er selvfølgelig et oplæg, det er ikke et stand-up job, det er foredragsjob. Så det skal ikke bare være ren grin. Men jeg synes godt, man lige... Altså, det er en oplagt mulighed for mig at prøve bare en lille smule af og lige se, og det jeg fortæller om er jo oplagte emner til at lave comedy ud af os. Så det glæder mig til. Så skal jeg direkte derfra ud til et mødelokale ude i Lufthavnen, hvor jeg skal sidde i workshop hele dagen. Jeg kommer 2 timer for sent til den der workshop på grund af oplægget her, men fuck det. Workshop til kl. 18, og så skal jeg direkte fra Lufthavnen til et eller andet sted i Albertslund, tror jeg, hvor Autismeforeningen holder oplæg. Eller holder events, hvor jeg skal holde oplæg. Jeg er inviteret ind til en time, hvor jeg skal fortælle om mig, hvordan min rejse til, hvor jeg er nu, ligesom har været, og hvad der har fået mig til at tage de valg, jeg har, og sådan noget, og hvordan jeg har håndteret har håndteret forskellige ting, fordi jeg har både ADHD og autisme, og jeg er ikke en person, der passer ind i mange af de stereotyper, som folk har, når de hører ord som ADHD og autist. Så det er for, at de får lidt et andet perspektiv på det at leve med diagnoser, fordi det er et spektrum, så vi ser alle sammen forskellige ud. Det glæder jeg mig også rigtig meget til, og jeg håber også, at jeg kan gøre det sjovt og bruge det som inspiration til comedy-byder og sådan noget.
Men jeg tror, at min næste lille bid kommer til at handle lidt om min fod. Fordi da jeg var i Esbjerg og snakkede med ham her, specialisten i kroniske smerter, jeg var super engageret, og han blev bare ved med sådan at snakke om, hvordan min hjerne på sådan en urplan er ved at udstøde min fod på grund af den her nerveskade, for der er ikke rigtig sådan fysisk noget galt med foden, men hjernen tror, der er noget galt med foden, så den vil gerne af med den her fod, og sender en masse signaler ned, som så går ondt. Men den måde, som lægen beskrev det på, var sådan noget med, at min hjerne var fanget i en jungle, og han skulle nok gøre, hvad han kunne for at hjælpe med at redde den ud. Og hele den måde, han beskrev det på, der kom jeg bare til at tænke, at det er da overgangen fra min nuværende bid til det næste, jeg skal tale om. Fordi jeg taler lige nu på scenen omkring det her med at have ADHD og autisme på samme tid, så jeg forestiller mig, at der er 3 personer inde i mig. Der er mig, og så er der ADHD og autist, som er de her 2 irriterende roommates, der ikke kan enes, og som hele tiden sætter forhindringer op for hinanden. Og så er der mig, der ligesom prøver at holde styr på dem. Og så sidder den her læge, imens de sætter elektroder på min ankel og fortæller, hvordan min hjerne er fanget i en jungle. Og der ser jeg bare for mig sådan en lizard person, der er sådan en Jumanji-like, der har været fanget i junglen i det her Jumanji-spil i alt for mange år, og bare blevet sådan helt forhudlet og behåret og over det hele. Som jeg nu også skal til at håndtere. Så det er sådan den her 4. person inde i mig, der bare sender smerter ud ved min ankel og røvirriterende på den måde, som jeg nu også skal til at holde styr på og redde ud og alt muligt andet. Og jeg synes, det passer sådan helt fantastisk ind i, hvad jeg har nu. Så det vil jeg prøve at lege med. Og jeg tror måske, det kunne være det, jeg vil prøve at lege med her på stand-up-skolen. Men jeg ved ikke, om stand-up-skolen kommer til at fungere nogenlunde som comedy-skolen, jeg var på i efteråret. Eller om det er sådan noget med, at vi skal skrive en masse minutter fra gang til gang, eller hvad pokker det er. Så det må jeg lige se i aften. Men jeg har en idé om, at det er det her, jeg skal. Og jeg burde virkelig prøve at klippe nogle af mine lydoptagelser ind i det her podcast noget, men det tager virkelig lang tid. Og tid er bare ikke noget, jeg har lige nu. Så ja, lige nu prøver jeg at lave det her det er et forsøg, hvor jeg prøver at optage på den her måde i bilen med noget video på, som at det måske kunne være lidt mere interessant. Så kan man kigge på mig, mens jeg fortæller en masse ting. Og jeg håber, at jeg ikke behøver at klippe så meget i det, jeg siger, fordi det tager også lang tid. Jeg tænker, målet må være, at jeg bare får lyttet igennem, at jeg kan stå inden for det, jeg siger. Og så kan jeg lægge det op sådan, og kun fjerner crazy pauser, så man også kan høre det uden lyd på, og uden billede på. Fordi, altså, det jeg siger skal jo kunne lyttes til, selvom man ikke kan kigge på mig, og så ser det åndssvagt ud, hvis jeg bare, så lyder det åndssvagt, hvis jeg bare sidder og laver fjollede ansigter. Og det kan man se på YouTube, hvor der er en video, men man kan ikke høre det, og så lyder det bare som om der ikke sker en skid. Og nu er jeg røget ned i sådan et rabbit hole, hvor jeg ikke rigtig ved, hvordan jeg skal komme videre. Jeg har ikke taget min ADHD-medicin i dag, og det var nok ikke et godt træk, når jeg har så travlt. Men ja, det kan være, at jeg skal tage det, når jeg kommer hjem faktisk. Men med fare for, at jeg ikke kan sove i nat. Men det kan man jo prøve. Jeg sover af helvedes det alligevel, så hvad fanden? Det er sgu da nok lige meget. Men der sker mange ting i Jylland. Og hvis man ser bort fra foden, så går det faktisk skide godt. Så jeg tænker, at det bliver pisse fedt. Og jeg er ret glad for at have sådan en outlet her. Nu skal jeg bare huske at uploade det. Fordi det er lidt irriterende faktisk at have optaget en hel masse ting. Og jeg skulle lige overhælde mig. Det skulle jeg så overhovedet ikke alligevel, fordi vejene fletter ikke. Hvad kom jeg til? Ja, det er irriterende at have optaget en hel masse ting, man faktisk gerne vil lægge ud, og så går der 2-3 uger, fordi man ikke har tid til at klippe det, og så
har jeg enten glemt, hvad fanden det var, jeg snakkede om, eller også er det irrelevant. Så jeg håber, at jeg kan komme til et sted, hvor jeg er komfortabel nok med bare at lægge lydfilen op, fordi det er ikke meningen, det her skal være perfekt. Det er bare mig, der fortæller, hvordan jeg har det, og hvordan det går med fokus på comedy og de jobs, jeg får, enten foredrag eller comedy, fordi jeg kommer til at inkludere comedy i alle mine foredrag. Det skal være sjovt at høre på mig tale. Det skal fandme ikke være dødssygt. Og så sidder der måske nogen, der tænker, men Jelle, det er dødssygt nu, når du sidder bare og snakker. Og siger, ja, men I kan slukke. Hey. Jeg får løn for de der jobs, så ja, det skal være i orden. Så ja, jeg ved ikke, hvor jeg vil hen med det. På et tidspunkt kan det være, at jeg ender med at klippe nogle af mine lydfiler og sådan noget ind. Det kan også være, at jeg ender med at få noget optaget, så man kan klippe med. Det kunne være top nice. Og jeg ved, at den der stand-up skole ender med en afslutning nede på Comedy Zoo. Og det glæder jeg mig mega meget til, fordi hvis ikke det lykkes at komme derned på en open mic inden, så gør det i hvert fald der. Det bliver nice. Ja, så 11. open mic i aften. Det er sådan et, jeg kan godt lide at blive ved med at lege med de her første 5 minutter, jeg har, men jeg glæder mig også til at begynde at fylde mere på og have flere forskellige ting. Så det er vildt spændende. Det glæder jeg mig til. Men nu vil jeg fokusere på at komme hjem. Jeg har 20 minutter endnu. Jeg skal lige hente nogle pakker og noget, og så skal jeg have noget sent frokost, tidlig aftensmad, og så afsted på stand-up skole, og så open mic. Det bliver fedt. Tak for at lytte med, hvis I gider. Ellers så, hvis ikke der er nogen ude i æteren, så er det helt okay. Det var nice at få lov til at lukke lidt luft ud. Vi lyttes! Hej!